Hej, og velkommen tilbage til Wargame Airline Battle Beta. I dag skal vi ud og kæmpe vores første slag med vores dæk, vi fik lavet i går. Ved at komme ind i en kamp, skal man trykke på Multi. Og så gælder det bare om at finde et spil, man er med i. 10 mod 10 er et nyt game mode, der lige er kommet til her i går med en opdatering. Super fedt at spille med dem. Det vil jeg ikke lige bringe os ind i, da det tager lidt lang tid. Til gengæld vil jeg finde i en 4 mod 4, hvilket også er ret så sjovt. Jamen jeg foretrækker at spille i. Se hvad vi har her. Den her kunne vi godt prøve at tune op. Der er så fyldt op med NATO, så der kan vi ikke spille. Lad os prøve noget og se, om vi ikke kan finde noget igen. Hvad med det her rum? Joining game room. Også fyldt op. Der er rigtig mange, der spiller NATO, da det er en foretrukket nation at spille. Jeg ved ikke hvorfor, der er måske bare flere, der synes, at det er fedt at spille NATO end alt andet. Shift. Sådan her. Og så skal vi finde os SDG-dæk. Sådan her. Og vi er klar. Så er det bare vent på, der kommer folk ind. Se, så er der folk, der har custom made stack, ligesom mig. Vi har US og the 3rd eller 3rd Armored Division. Pointen op, snipering, det er 4000. Det er til hver, eller det er fordelt ud på de fire personer, der er på hver hold. Victory point, det er 8000. Lad os se, folk forlader, der skal nok komme nogen ind lige om lidt. Mange spiller 10 mod 10 lige nu, så det gør jeg derfor. Der er ikke så mange spil der. Der er ikke noget time limit på. Sagt 8000 victory points, hvis vi skal have dræbt i alt 8000 point for modstanderen af. Det kan tage lang tid, det kan tage kort tid derhen på, hvad modstanderen vil at gøre. Det lader ikke rigtigt til der, at de kommer videre. Så jeg tror, jeg forlader den her, så finder vi en ny en. Lad os se, om vi kan finde noget, der har været spillet i Total Destruction. Nej. Det var så fuld den der. Så prøver jeg ned igen og se, om vi kan finde en Total Destruction. Lad os prøve at tage den op og se, hvad der er for noget. Test 1. Jo, jamen just, you know why. Interessant navn, det kalder sig selv for. Så vi ikke lige kan finde et... Ja, det var jo undskyld, det tager lidt tid, men sådan er det, når der er, at folk i LF spiller 20 mod 20. Desværre. In deployment, så er jeg jo ikke joint, mener jeg ikke. Nej. Det kan jeg ikke. Eller hvad? Den lige vi også bare den her. Det må jo også lige tage lidt tid her. Det vi tager ham her, så ser vi finder. Deres wins. Yes. Det tror jeg vi har lige været ved dem her, men lad os sætte os her, så sidder vi inde på, der kommer nogen ind. Så er som tager nok lidt tid, men ja. Så jeg sidder og snakker lidt om spillet. Spillet er stadig i beta, men udkommer her. Jeg mener det er den 27. og 28. maj. Får vi helt præcis kl. 7 om aftenen. Så er jeg noget til frem til. Vi, som sagt, vi er stadig ikke i beta-perioden, så vi tester stadig spillet for de fejl og så videre der er. Og som sagt, så er de i går tilføjet de 10 mod 10 kamp. Det er også noget, vi prøver at teste ud for at se, om det er en succes eller ej. Som vi kan se lige nu, så er det i hvert fald en succes, der er rigtig stor. Det er så også løber så også kun på første dag, plus minus hvor mange timer nu har været live optaget, det kan jeg ikke huske helt præcis. 10 mod 10 er super fed. Mappet er rigtig stort. Det er bare ikke alle der kan finde ud af at den der teamplay, der er folk laver et eller andet random rush fremad, og så taber man på det, fordi de sender en anden nogle dyre kampvogne ud, eller noget dyrt, noget sætter ud, og så dør de. Det
Det er ikke så effektivt, hvis man vil sige det på den måde. Men det er så også at tage sin tid der. Spillet koster 40 euro, og hvis man har Wargame European Escalation, så får man 25% rabat, så det vil sige at det koster 30. Klart pengene værd, hvis det er at man, man godt kan lide strategispil. Og eller bare godt lide at have nogle nye spil og så videre og spille lidt. Det er også et rigtig godt spil, man kan spille sammen med vennerne og så videre. Der er vel også det, vi går live, eller når vi kommer altså, i slutningen af betaen, vil også komme online campaign, hvor man kan spille sammen med sine venner, ligesom i en co-op i andre spil. Lad os se, det vidste hvad vi er ved at være inde nu, hvor der er, at vi kan sige startspil. Den gjorde vi der. Så lukker vi. Lad os se. Det er jo nogle rigtig nice loading screens, men sådan her, så er vi i gang. Der er så ikke connecting problemer der. Så kan man trykke herovre, så beskriver sit navn. Stealing.dk. Sådan. Wow, det var den nyeste, jeg lige fik kommet der. Stealing.dk. Og så pointer jeg, at jeg vil over i Foxtrot. Så ved de, at jeg vil over i Foxtrot. Så sætter jeg min command-bil der, og min FOB. Så vi ser, så trækker vi derned til. Det, det der står tal ud for jer, det er hvor mange point det giver. Jeg kan ikke lige huske om det er hver 10. sekund eller sådan noget, den kører pointene ind. Det er specifikt og så videre ind på, hvor mange der er på mappet og så videre. Hvis du tager launch page, så går der en countdown ned, det vil jeg ikke gøre nu, fordi jeg ikke har sat mine ting. Vi ser, så har vi jo log og recon og alt det der. Jeg vil starte op med at tage en gazelle og placere her. Man kan placere inden for det blå felt i starten, så er man bygge videre derfra, og hvis man tager flere blå fælder, så der hvor der er peels, der kan der komme, der kan de også blive droppet fra, altså komme ind på den vej, altså sine, dem man nu laver, man vil have med en. Men vi skal prøve at nu kommer over med en her, 4 leoparder, 1 AD, A3 er DK'er, nogle infanteri units, så vi ser hvad der er, dyre de koster kun 20, så tager vi 4 af dem, og ja, dem, så har vi lidt infanteri også til at tage ned, hvis der er, at de kommer. Hvis vi ser, vi skal have, så skal vi også have 2 kaparaller med her. Super effektivt. Close range archer, altså, eller artilleri vil jeg ikke lige tage med endnu, heller ikke missiler eller noget. Virkelig tværtimod vil jeg heller ikke lige tage noget med nu. Og her vil jeg gerne have en 2 kobra med til at følge op med gazellen, når den flyver frem. Hvis der er en skud eller andet. Luft, hvad har vi her? Af billige ting. Det er okay, men køber lidt i starten, eller køber et enkelt fly i starten. An på dyrt, det selvfølgelig er max de der 140, ikke? Helst ikke over 140. Det er, at det er mange penge at miste, men i gang med så modstand godt finde på at sende fly ud og tage sin helikopter ned, for at tage ens helikopter fra starten af. Det er ret så træls. Du ved ikke, jeg vil helst ikke satse på, så jeg tager den danske F-16. Sådan der. Og med det så vil jeg også tage en Hemmet med til at følge op på kaparallerne her. Sådan her. Vi ser, når man vælger et fly, så kommer en op hernede, der hedder Aircom, og så er så mange fly, man har. I alt har vi plads til 9 fly. Nu har vi kun F-16'eren, den er grå, fordi det er, at vi kampen ikke er startet endnu. Vi ser, at folk de har pointet ud, hvor de vil tage hen. Og vi har så en forsold, der hedder Squatter, der vil angribe byen hernede, hvilket er det vigtigste punkt på hele mappet. Og toppen, eller bjerget heroppe, det er også super at have, så man kan skyde nedover heroppe, herover omkring. Super effektivt, når de kommer den vej ned der, for det gør de altid. Men lad os zoome ud, og lad os tage på Launch Battle. Og vente på der, at de er klar. Se, så er det vores venners units, der her. De har også masser af fops og så videre, en hver. Det er normalt, hvem man har med. Men jeg skal klar, så lige zoom det ud, så vi lige kan være klar til at tage units'ne. Sådan. Derop med gazellen og den. Zoomer vi lidt ind. Tager den her. Vores command truck. Meget vigtigt, at vi placerer en rigtig snig, går deres i Dense Forest.
eller Denzi Forest, og så ved man, at den er cover. Så streger vi dem herover og sætter move fast og herop. Det er meget vigtigt, at man gør det i starten, sætter ens units til at køre med det samme. Og ikke lige vente og sidde og give dem specifikke ordre, bare sætte dem til at køre med det samme, så det er, at de kommer i gang, og man ikke skal sidde og vente på dem. Efterfølgende kan man jo altid sidde og småredigere på dem, men lad os lige se her. Se, hvor blev den var der, så trykker vi på den, og trykker på shift, eller hold shift ned, og trykker på kaparalleren. Så trykker vi på move fast, og så sætter vi kaparallerne op i skoven her, så vi siger der, at de er klar, og de har en hemmet med sig, så er de, når de skyder deres missiler, så er de fyldt op med det samme igen. Så har vi en af vores venner, der har kaldt en Jaguar GR1 ud, så han kan være klar til at counter på deres helikopter, der kommer ind der, hvis han var klog, så vil han sætte den til attack, hvilket også lader til, at han gør nu. Vi prøver at zoome ned og følge den. Det er jo ikke lige flot, okay. Færd nok. Hvorfor kan vi ikke flot? Sådan, ja, nej. Nå, den er jo også her for benzin nu, så, eller brændstof, når vi ikke giver ham medicin. Der var spottet noget heroppe. Command car, ja. There we go. De må ikke op og få hotel. Det er så vigtigt. Det og vi skal have en heroppe. De kommer godt nok ud af mange command cars. Ret så aggressivt. Meget aggressivt, for ikke at sige det. Åh, nu kommer der kampvogne op og anti-air. Stop. Kom så, Gazelle. Kom så, Gazelle. Du skal væk derfra, Cobra. Og de er også anti-air deroppe. Åh, de kommer. Sat så stærkt på, at Gazellen den må lade livet for det der, hvis det er. Hvis vi bare kan nå at tage den der ud. Det var så gyldent. Det kunne vi ikke, nej. Det er ikke godt, det her. De kommer med så mange, og de har også tunge gunster over, han har formentlig slået hans maskingevær fra, så er det et ikke radar baseret våben, så er den super, super, super OP. Lad os prøve, så vi ikke kan bringe to Lars 2 ind. Passer godt. Dem kan vi spacere herovre, så vi har nok point til det. Jeg vil se, at det koster, nu går nok, fordi vi tager, at det koster 40 point per stykket. Når vi får to her, super. Det vil i hvert fald være risikabelt at bringe min F-16 over nu, for så vil den bare blive taget ned af Tungunstern, der har missiler på, og så er de lidt af useless. Lad os se, nu skal vi op i skoven derop, og det samme med dem her. Så kan vi holde dem tilbage, og tilbage Cobra. Den må ikke dø, det er, så det er super vigtigt, den skal altså i live. Okay. Han er godt nok. Ja, den forsvandt så også. Der er det jo to billige point til dem. Det lader sig de pægt spiller her, de kan da skræmme. Så det kan godt gå ind og gå ondt over. Vi skal have noget andet de tænker op over. Hvis vi skal have noget vehicles op, så skal vi have to stykker af dem her. Til at holde i skoven. Der, vi skal løbe den danske part 1 og her. Op og længere ud der. Ikke godt. De er også noget i skoven. Vi skal de her to over rigtig hurtigt nu. Se, så streger vi dem i over og sætter dem til, at de skal tagge dem der. Det er rigtig billige ting, jeg bringer frem lige nu, så det var risikabelt at bringe flyen over endnu. Det skulle lige til at gøre det, men nej. Gengæld skal vi lige have nok penge, så bringer vi endnu to leoparder ind. Så de her, de skal op i den skov der nu. Og så det var ikke lige meningen. Og så rusher de herovre nu. Så er vi lige råbt op, om vi har brug for hjælp, fordi han kommer godt nok tungt her. Han giver den giver en fuld smæk. Det er godt gå ind og koste liv, hvis der er billig kampvogn ud. Luft. Og det er ikke godt, at han har svaret anti-air, men han er klog spiller.
til vi lige kan tage de kammer, de var der. Men de tænker så de skal ved med at holde broen der. Vi skal have også F-16 ind over på Tungunstjerne. Kom så, den må ikke dø. Den, må... den døde så, men det er noget, fik lov på dens bomber, så super godt til den. Og den fik stunnet nogle units dernede, så super. Det går ind og bliver en rigtig hård kamp, da vi skal bringe endnu en bomber ind over. Som jeg sagde før, det er dumt at give modsat en billig point, men lige nu der er det er super vigtigt, og han har også allerede bringet den til 80 ind. Til gengæld har resten af os holdt det rigtig godt. Det, til gengæld har de bare lagt alderspres herover os, hvilket ikke lige er så godt. Den fik også droppet dens bomber, og desværre røg den også ud, men det kan vi godt leve med. Og når en brawler ude, det vil sige, at deres tunge gunstærk kan ikke skyde efter dem. Virkelig to. Vi skal her bare ud. Her. Her på en... Vi skal have noget fokus på... Det er ikke godt der, det er slet ikke godt. Det er ikke godt. Vi skal have noget Seahawks ind, så vi sætter de til 80 udbringer. Jeg har de der anti-air folk. Det er så... Det kunne godt gå bedre det her, det jeg springer nogle infanteritropper ind også. Og nu dør den her command virkelig. Ja. Yeah. Har jeg til synes ikke lært hvad med hvad der skete med min fly. Ja. Der gik jeg ned. Ret træls, men that's how the game is. Vi skal sige der hvor den bakker, så skal vi lige der Lars væk der. Unload, guys, unload. Kom så. Kom på nu, billig. Vi skal have en mere, kom nu, clevering. Så er den sur. Ret så intensiv kamp der. Det er slet ikke godt der, det er virkelig godt. Til gengæld håber jeg godt nok på det, at de kan presse sammen de andre steder, så nu smukker jeg ham her foran og gør klar til en røg på, når jeg lader til at smide en napalm derop, så skal jeg way out for det. Og der, der kan så lige mit anti, eller mine missiler. Så nu skal vi gøre klar til at beskytte basen. Vi skal, så vil sige, vi skal sætte de her kammeren op til herop og barrikadere os ned i en by her. Ja. Der er anti-tank. Sådan, så bruger vi alle vores sidste units på det. Og vehicles, så skal vi bringe sådan en F4 ind her. Han er godt nok, det lader til de to spillere, der kommer herovre fra. Det er, at de kan bringe så mange command cars ind på sengetid. Det kan godt gå ind og blive et træls lus det her. Og der kommer der endnu en, det var da helt ufatteligt. Lige spil der ikke færdig for en fede dame og sunge, som man siger. Simpelthen ser vi der, så de skyder op over her. Vi skal have på nogle op der. Fatrio næsten, og de skal spike der, så... Lad os se, der. What's up there? Skal vi se. Så vi skal jo simpelthen have en masse AA, altså NTR og en til 80'er og en masse T55'er. 54. Så ved han det. Da han spørger efter det, så han ikke bringer hans kammerat ind i døden. Det vi håber på lige nu, det er, at de ikke sender dem tilbage. Eller enten det, eller de så lå ud igennem skoven, så er vi ret så meget på skideren. Og sige det mildt. Helikopter. Vi skal bringe de her Seahawks ind, som jeg snakkede om før, de er super gode, vi skal sagt. Sæt en recon ud, det vil sige, at vi må gå hen og blive vores Bradley. Den kan holde der.
så er han også okay i sikkerhed. Og vi skal have sat en resupply truck ind, så det er det, vi kan. Okay. De er tilsyneladende længere frem, jeg har regnet med. Og selvfølgelig kan den franske styrke gøre det der. It's friends, it's strong. Skyde der. Vi skal 10 år, vi skal tilbage. Kom så, kom så godt. De må ikke dø, der er der ingen. Vi skal have noget support ind her, så skal vi have noget. Se. Close range her. Lige sådan er sur. Og så skal vi sætte den op der. Undskyld, fordi det blev lidt lys, da jeg får klidt lidt op her. De skal frem, op i skoven. Come on guys, I skal op og så skal I bokse ind det der felt der. Det er vigtigt, at man finder det ud for sine tropper. Og den skal vi ind der, de skal skyde der på. Super smoke, super. Og vi kan håbe stærkt på det, at vi får, får fat i... Super, så fik vi captured de to der. De skal hernede og holde. Vi får splattet lige op nu, så vi fik counteret ham på en lille smule. Nej, så har han bare forbandet Tom Gunst over i en skov herovre. Det er ret træls. Så skal vi lige have sikret os, at de lige bliver fjernet. Og så er vi faktisk mulighed for at rykke op i Foxtrot igen. Så hurtigt kan det faktisk vende sig fra et lose til et win. Jeg har lige problemer med, at den der T80'er deroppe, den er slår ret sundt. Super. Super, super, super. Come on guys. T80'erne er en rigtig god ting at vide omkring de russiske. Come on, det er, at de har missiler på, ligesom MX'erne har. De er bare også godt pansrede samtidig. Kinda a problem. Står det. Så vi har fået dem frem, det har vi super, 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 super. Nu skal vi se, det striller er så for godt nok, ja. Det... vi skal have fat i der igen. Når de er skudt, det havde de der. Så går vi ned og kigger her. Og siger de skal skyde der. Så skulle de meget gerne ramme midt. Vi skal bringe den F-16 ind over, når vi har fået striller. Super, super. Vi fik ramt noget deroppe. Smart fik vi det i hvert fald at vide. Det var bare, hvad vi ramte. Og hvor ondt det gik. Nu gør jeg et meget... den T80 den er godt nok hård at knække. Vi gør nogle risky her, sender vores F-16 ind over. Det kan koste os. Men det kan også, hjælpe os. Vi har en, der flyver op i en UAV og Huey op over bakkerne heroppe med infanteriunits. Smart move. Jeg vidste, der var noget dernede. Og selvfølgelig får vi ikke ramt på hans T80'er. Det var logik, man. Kom så ud og få fat på ham, så vi kommer. Nu skal jeg sende T80'er så snart ud. Det kan simpelthen ikke passe det der. Det kan godt være, at deres aktive armor så er det super godt, men og der er forlod squatter, så... Det var det. Så må jeg godt tage den her tunge guns derude der. Klask. Sådan der. Fortsæt fra mig. Skyder vi derop. Og han skal skyde, lige skyde derpå. Så må de godt tage den ud nu, fordi nu er der gør 3 ender til 80 deroppe. Den er godt nok, hvor der er så mange problemer. Det, og så kommer han selvfølgelig med hans bomber. Ja, og det er tusinder. Åh, scheisse. Den kunne vi godt lige have undværet. Og sige det på rødt jysk. Fordi
de resupply dernede. Den skal lige sige til Tom, vi så også spørger sig nok at smide den sammen. Oh, de skal lige tilbage der sammen folk nok. Vi vil stykke længere bare ikke deres dernede. En skam vi kan nogle af kommandobiler, der er til luft, så vil vi have brugt den også. De har 5.000 penge. Og vi er 2.700. Det lader til at pagt går ind og vinder. Det skal være sket et mirakel for dig, vi vinder. Men men vi er nødt til at tro på. Og det gør vi selvfølgelig også. Vi kæmper til den sidste blodstrupe, hvilket jeg også viste her. Se, Hellfire, eller Seahawks, de skal tilbage dertil, og vi skal sætte dem her frem. Det må blive oppe i skoven. Der. Nu til vi skal have de her Uraler, eller Ural, tilbage for at genopfylde. Og tilkalder vi to. En Chinook, herop til. Super, og selvfølgelig her. Der havde vi så en, der havde en Apache ud. Det var Pring, de bare ikke måtte få. Jeg tænker, hvorfor bringer du ikke din Hornet ind? Den er jo super stærk. Men ikke imod det her. Det vil du dø på. Til gengæld skal vi have bringt vores Bradley herop, og hjælpe hans Abraham. Vi skal så de folk, de skal op og gemme sig deri. Og vi skal, dem her, de skal move fast herop til. Og så skal vi se, hvad vi har at gøre med stadigvæk. Vi har stadig den her Lars her. En tilbage for sidste håb. Last chance to kill the enemy. Og vi må nok også hjælpe ham herop med noget gode kampvogn, så Chieftain Martin is incoming to you, sir. De franske missiler flyver meget langsomt. Det var da helt grotesk. Men selvfølgelig, det er franske. Nogle af ting er gode, og andre af ting er bare crappy. Gange to. Og de Vulcans deroppe, de giver den godt nok. De giver en gas. Desværre ryger de bare et af. Ja, de har fordel der, eller modstanderen har fordel der, de skal sigte ned på dem. Det er et bedre cover. Og han forlod sig også der. Lidt træls. Jeg har lige fået overdraget alle hans kampvogn heroppe. Og jeg har ham der her og min ven tilbage, så gør vi lige chieftains der. Han har simpelthen ikke unloadet hans folk der. Og den forstår jeg ikke lige. Og vi fik hans Jaguar og og Rangers der, de skal frem. Vi ved der er noget deroppe, så på noget er det super nok. Vi fik den her position, og på andre måder kunne vi godt have undværet det. Men lad os se, hvad vi har her at gøre med. Hvad kan vi ramme, hvad kan vi ikke ramme? Stærk lige keep an eye op her. Unload. Keep firing. Den command bil der, den holder sig godt nok godt gemt. Og vi skal optage den turkust ud der. Hvad har den med? 2400 klubber. Why not? Hvis de der Rangers ikke kan få ramt turkunstjerne, så har vi en så er vi godt, we are winner. Måske. Måske vi skal også have kill tilkaldt. Vi tager 3 Abrams ud og sætter dem her. Det var ikke godt, vi tabte spottet på dem deroppe. Vi er måske slået lidt tilbage igen. I vil ikke Winchester, kom så. Ikke gå ind over deres anti her. Super godt ramt. Nogle fly husker på deres gamle position, eller deres gamle sted, hvor de var, så rettet stadig effektivt. Og med at vi har tilsyneladet ved med at bombe, så er der kontrolleret så mange ting på et map, der er, at der sker så meget på en gang, og det hele ikke bare vinde på tallerkenen.
Og så kan du tabe eller vinde med samme. Ret skræmmende. Vi skyder med noget herop. Se når de skyder. Bum, bum. Det ser bare godt ud, når de nok er mok der. Sådan, og se om de rammer noget deroppe. Der er ingen bring, der popper op indtil der. Det gjorde vi tilsyneladenvis ikke, nej. Selvfølgelig ikke. Det skal jo give logik. Jeg går an, kan vi tage det her på pumpe. Super tænkt. Vi tager to tornadoer ind. Der også skal her. Og vi skal have... Se. Bringer en tornado. Og han skal bare irke med sammen. Ham skal vi ikke tabe. Nu kommer de med deres jakker. Der. Kom så. Der. Super, super, super. Fremad af Hornet. Vi skal den Hornet ud. Så. Det er ikke godt det der. Det er bestemt ikke godt. Det er bestemt ikke godt. Jesus 27 er ude. Det er The Killing Machines. Og der endte spillet. Total defeat. Ja. Yeah. Det kan jeg godt skrive under på. Jeg ville også sende, at jeg havde det største tab. Det hvilket jo også er klart, når jeg modtager det største pres på hele kortet. Desværre begyndte folk at forlade mappet. Det sker en gang imellem. Desværre. Sådan er det. Jeg håber, I kunne lide det. Hvis I kan, så må I gerne like og subscribe. Og skrive kommentarfeltet, hvis det var godt eller skidt. Vi ses og snakkes.